Hej og velkommen. Hvad er dit navn så? Hej så. Jeg hedder Joshua. Kan det passe, at du lider af type 1 diabetes? Ja, det gør jeg. Jeg lider af type 1 diabetes, og det har jeg lidt af, siden jeg var 8 år gammel. Meget pudsigt, så den dag, jeg opdagede det, det var en varm sommerdag. Jeg havde ikke spist så meget den dag. Pludselig blev jeg helt svimmel i hovedet, og jeg fik hovedpine. Og blev rigtig, rigtig træt. Og så lige pludselig, så husker jeg ikke rigtig så meget. Så vågnede jeg op på hospitalet. Jeg ved ikke, nogle timer efter. Og der fortalte de mig så, at mit blodsukker, det var faldet enormt meget. Og at jeg så efter det havde fået konstateret type 1 diabetes. Kan du forklare lidt om, hvordan det er at have diabetes? Hvordan reagerer kroppen anderledes i forhold til personer, som ikke lider af diabetes? Ja, altså hos diabetikere er der noget, vi mangler i kroppen. Det er organismehormonet insulin. Og det betyder, at organismer ikke selv kan regulere blodsukkerkoncentrationen i kroppen. Og det vil sige, at modsat til andre mennesker, betyder det, at jeg bliver nødt til at indsprøjte insulin flere gange om dagen, faktisk op til 4 gange om dagen. Yes. Hvordan er det, at type 1 diabetes forekommer? Er det noget, man selv er skyld i, eller er det på grund af en dårlig livsstil? Ja, altså, det er lidt forskelligt fra type 1 til type 2 diabetes. Type 2 diabetes, det er, hvad man siger, selvforskyldt. Det betyder, at du enten har spist forkert mad, eller du ikke dyrker motion, eller du bare helt generelt lever en usund levestil. Men for mit vedkommende, da jeg har type 1 diabetes, så forekommer det sådan, at det ofte er flere medlemmer i for eksempel den samme familie, altså via generne. Så det vil sige, at min farfar for eksempel har haft diabetes, og så er det gået videre i generne, og så har jeg også fået det. Insulinen er egentlig blevet en del af din hverdag. Hvad vil der ske i din krop, hvis du besluttede dig for ikke at tage det længere? Ja, altså type 1 diabetikere, de behandles jo med insulin. Hvis der er hvis organismen ikke har den her insulin, den har brug for, hvis den ikke får det, så vil blodsukkerværdien den vil stige helt enormt meget, og det vil så føre til, at kroppen reagerer, og den begynder at forbrænde fedtstofferne, og det vil så lede til en form for syreforgiftning i kroppen, og det fører sig til en livstruende tilstand for mennesket. Ja, hvordan påvirker det din krop, at den har holdt op med at producere insulin? Altså, det der jo sker, det er, når kroppen ikke laver insulinen, så kan den ikke hjælpe så kan den ikke hjælpe al den energi, der er fra maden, ind i dine celler. Din krop får ingen brændstof, og derfor så sulter den. Og det er derfor, det er meget vigtigt, at jeg husker mine indsprøjtninger, så jeg kan få taget mine mål. Når du spiser, så nedbryder din krop maden til blandt andet sukkerstoffer, som optages i blodet. De sukkerstoffer skal ud fra blodbanen og ind i cellerne i kroppens væv for at give dig energi, så din krop kan fungere. Hvordan spiller insulin her en rolle? Jamen, det er det med, at insulinen nemlig er med til at transportere fra blodet ind i cellerne. Hos diabetikere opfatter kroppens immunforsvar beta-cellerne som fremmede og ødelægger dem. Det er grunden til diabetes. Mange tak, fordi du kom, og have en fortsat god dag. Selv tak.